I dag har vi været ud og hente en masse slik. Virkelig meget slik. Jamen, vi har jo i Nordisk Filmbiografer været nedlukket på grund af corona, som rigtig mange andre virksomheder har, helt siden 12. mars. Og da kan vi bare se, at vi havde jo faktisk rigtig mye overskudsslik, som begyndte at nærme sig salgsdato, og som vi ikke kan sælge mere i vores butikker. Så har vi No Crap Popcorn, marsbar, marcipanbrød, nogle skumchokolade. De kendte M&M's. Jamen, vi synes jo, det er fantastisk, at alt vores slik kan komme ud og leve i WeFoods retailforretninger rundt om i landet. Og som kan give et dejligt stort overskud til verdens fattigste, som trænger det allermest. Og alt slik, vi har hentet, det kan man hente og købe i WeFood-butikkerne fra tirsdag. Så er der været buende med slik til god pris.